Med at finde. Okay. Ja. Det var den lille. Det er ham der har det. Ja, det er ham med anlægget der. Ja. Den var fed, Dennis. Ja. Men er der ingen, der vil filme? Skal du få Flemming til at filme? Men hvorfor filmer du ikke selv? Ja, fordi jeg skal tænde og løbe med kameraet. Men ja, så gør jeg bare det. Den lille, så det bliver kun vildere. Ja, det bliver kun vildere herfra. Ja, det er den lille, ikke? Det er den stone. Ja. Jeg skal lige være sikker. Der stikker krudt. Jeg kan ikke finde den skide lunde. Ja, det tror jeg. Det kommer jeg. Ja, fordi jeg kan ikke mærke nogen steder. Men der har jeg lige at kunne mærke den lunde ting. Det er også super dårligt lavet, ikke? Jo. Står her med min små. Er det meget eller er det meget lille, den her lunde? Prøv at se, hvor lille den der lunde er. Ja, det kan ikke være det. Jo, der er jo kun den. Og det er kraftigt en lille lund. Ja, men lad os åbne den langsomt. Der er også noget her. Jeg har bare ikke nogen negle. Tror du ikke, der også er her? Jo, der er en sikkerhedslunde også, men lad os prøve den der. Nej, vi prøver nu. Kan vi ikke, har du ikke så mulighed til at lige prøve den her? Eller hvad? Vi har jo en lunde frem. Den her ligger. Okay, det var sikkert. Det var virkelig skørt. Det skal være sådan. Men der er ikke her. Nej, det er bare sådan. Med, ja, så gør vi bare sådan her, hva'? Jeg skal jo lige lidt væk. Ja, så skal vi ikke. Er I klar? Ja, bare kort lund. Der er nok ned i. Oj!
var fed, den der. Ja, det var flot. Ej, det var fed. Okay. Det er jo så spændende nu, men det er bedre, det skulle vi rigtig. Nej, den anden var også kun med 20 skud, jo, men den koster 1.500, den skulle være inden for budgettet, jo. Lunde, hvor gemmer der? Ja, der. Ja, skal vi bare tage det? Der. Der er ikke nogen grund til, at vi finder begge to. Jeg ved ikke, om vi drejer rundt her. Lad os prøv at se. Ja, men jeg skal bare have så jeg ham ud for. Har du styr på det? Ja, det ved jeg ikke, Vi er da. klar til nummer 3. Ja, tredje og sidste. Og kæft, der er helt gang tåget derude. Var det det? Jeg synes, den skulle have været større. Ja, men... Det var flot, men det var Nej, den ene, den varede 1 minut, og den anden, den varede 30 sekunder. Det der, så den, der varede 30 sekunder, men den store af dem. okay. Jeg vil sige, at den midterste, det var da helt klart. Min midterste var favoritten. Ja, men jeg synes, det var fedt, men det var kun fordi, jeg troede, den ville være længere. Ja, men der var jo 72 i den ene, og 75 skud i den anden. Nå, okay. Men det er fordi, det kom lige på en gang. Ja. Men fedt. Så fik vi sgu da også prøve at se ind over tanken der. Jeg tror, der er ild i tanken nu. Ja, jeg tror, der er det glad for det. Jamen, der var en eller anden, der fyrede et batteri af over på tanken i går. Nå, okay. Eller sådan, Ej, det var fedt. hvor det var, det blev smidt ind. Nu der også. Stort succes. Havnede mellem tankstandene. Ja. Ja, det er de andre. Okay, det var en god. Det var noget, der ved noget. Foden, den står der Der endnu. var fandme knald på den der. Ja, den sprang gulden ud, så. Ja, det gjorde den faktisk. Den sprang faktisk gulvet ud.